også mere for din skyld, Leila. Du har ændret dig. Jeg kan se det på dig. Du er ikke helt så selvsikker, som du har været før. Jeg kan se, at du tvivler. Jeg kan se det i dine øjne. Det eneste, jeg er begyndt at tvivle på, det er, om vi skal være sammen længere. Hvor har du været, når jeg har haft brug for dig? Hver gang jeg råber om hjælp, så stikker du mig et kors. Vil du have, at jeg skal betyde mere for dig, end for Guds enbårne søn? Jeg er hans tjener, Leila. Så gør, hvad han ikke selv kan gøre. Rør ved mig. Jeg ved godt, det er forkert. Men nogle gange så har jeg brug for din lille Jesus. Tror du ikke også, han har lyst til mig? Du må komme hjem nu, Leila. Du er i forfærdelig fare. Det korte af det lange er, at jeg har ikke lyst til det her længere. Jeg vil gøre mit arbejde færdigt. Det betyder mere for mig, end din længsel efter at spyde i ribbenet. Og her. Du har ikke længere brug for at vide, hvor jeg er hele tiden.